godt kende Peter og Tibbe med kødbeviser der. Lige er lille Mads, ham der. Det er Mads. Med Prins Valjan. Ja. Er det video? Video? Det er det, man. Så er det klar over. Ja, ja, nu kan jeg kende det. Hvor vi kan bruge dem, når de engang bliver gamle.
Ja, det er det. Det kan vi finde. Og jeg havde sådan en god gammel bænk, og den er blevet kasseret. Ja, det har far. Det er eneste, vi er regnet med, at du bliver ked af, at nu har du de der to cement, dem, så hvad skal de så bruges til? De skal bruges dernede. Ja, det er en pukkel. Så skal de i gang med. Tak. Nu er vi på. Ja, goddag. Goddag og velkommen. Jo, tak. Og jeg vil ikke sige tillykke endnu. Nej, det er for tidligt. Ja. Selvom vi lige har... Ja. Goddag. Velkommen. Hej. Ja. Ja, vores er en stor. Det er ret sigt meget svært. Det ligner det. Hvor er Eva? Her. Eva og Kaj. Tak. Du kan godt få et lidt bag. Tak, min lille køkkenpige. Det var vel nok sødt, altså. Det var russisk. Ja, det var bare det fint. Nej. Ja, det er så fint. Det var lige søde. Ja, ja. Ja, det er lige ved at tro.
rigtigt, hvad skal du lave i dag? Vi skal have kriminelle, hvordan laver du dem? Så stod han med en nedstryger og en klods. Dybfrosset far. Jeg sagde, stakkes Knud, eller stakkes Rund. Men altså, bortset fra det, så undrede det mig, at i hver især, Poul har først fundet ud af, efter 50 års forløb, at Rund faktisk har været en god kone og har lavet en aller hævnledes masse. Og Rund har fundet ud af, efter 50 års forløb, at Poul faktisk godt kan lave mad. Det har set hver aften, at jeg har fulgt dig. Og okay, jeg synes, at vi skulle give Poul et hurra for den sidste måneds arbejde. Nej, ja. Du har virkelig været. Ja, det selvom det skulle endnu være en chef, det er sådan, som han er så fint. Så vil jeg optage på bunden, Anna. Skal vi lige lade Poul leve det her? Ja, det er det. Det er meget godt. Må Poul ikke leve? Poul leve. Søde far.
så kiggede du på dem, og så sagde du, hvad kan de bruges til, eller kan de bruges til noget? Men inden vi fortæller vores helt lykkelige barndom og ungdom, så vil vi fortælle jer, hvordan vi ser på jer i dag. Og I er ikke et almindeligt guldbrudepar. Vi tænker for eksempel på jeres energi og hjælpsomhed. I er til tjeneste på mange områder. En ret lille efterårsgravning af haven, en ret lille møbelpolstring, en ret lille biludlåning eller en ret lille gang massage for eksempel. Jeg husker en gang, hvor Knud Erik trængte til massage, og du, mor, gik bag forhængen med ham, og så lød det derindefra, må jeg godt beholde sokkerne på. Vi tænker også på jeres altid åbne hus. I er hurtige til at invitere, og I kommer også gerne selv ud, når vi inviterer jer. Og I ser altid glade ud, selvom vi bare kommer dumpende. Ja. Vi synes, det er utrolig dejligt, både med informationscentralen og alt det andet, der får os til tydeligt at kunne følge jeres interesse og glæde for os. For os og for resten af jeres gode familie, ikke mindst for jeres børnebørn, hvor I altid er parate og først på pletten. Også når det gælder de utallige skoleafslutninger, teater og musikstykker, som de kære ord, de har medvirket i. Når klappen er gået ned på mit fotoapparat, så står Bramster altid og har taget et billede. Så for at gøre en ende på alle vores lovprisninger, så vil vi slutte med at sige, I er livsnydere, og det smitter heldigvis. Så bliv ved med at være, som I er. Og så beder vi jer alle sammen om at rejse jer op og råbe et trefoldigt i livet for. Thank you.
mennesker i hele verden, der har kendt Ruth længst. Så jeg føler mig kaldet til at fortælle lidt om hende. Dog ikke fra de første uartikulerede brev. Poul har jeg ikke kendt så længe, men dog længe nok. Til at jeg har lært at sætte en vældig pris på ham. Dette var som svoger, men som en god kammerat. Og Poul, vi har så mange fælles interesser, så vi kan virkelig godt sammen. Nu er jeg så blevet på tilbage på Ruth. Da Ruth var blevet lidt træt af skolen, tænkte hun, nu må jeg lidt ud i solen. Derfor jeg drager mod syd, fordi det har jeg læst om i geografi. Tønder hænger mig ud af halsen, derfor tager jeg som nærmere på valsen. I Paris gik det længe så skønt, men man levede som kaniner af gulerod og grønt. Rundt blev jeg Hitler så grundigt sat, men jeg der mig ret stanse af den malerklat. I Frankrig blev det nu rundt for rådet, men der var det for sent at tage hjem på toget. Stormen hyler og skibet vil stejle, men jeg bliver altså nødt til at sejle. Hjemkommen til Jernbanegade i Tønder er det præcis, hvor det hele begynder. Det var vist i danseskolen, hun gik, og der en toller på krogen fik. I en kirke på Als blev de så smækket sammen og lever stadig i fryd og gammel. Poul gjorde i Esbjerg mig en nytte, da de rejste overvejede man en frihedsstøtte. I hjemmet levede de nok så smukt af kolonihave, frugt og sildelugt. Men vi blev nu alle meget glade, da I flyttede fra Esbjerg til Alsgade. Senere fik de et andet hjem, for pø om pø var de blevet til fem. I Rådmandslykken var det de boede. Vi var flere om at flytte deres kommode. Der blev der ikke med dørene smækket, men Ruth blev lidt stram i betrækket. Nu har I etableret jer på anden vis i et hus, der minder om paradis. Jeres gæstfrihed er så fantastisk, at vores maver burde være mere elastisk. Vi håber, det fortsat må gå jer godt, så I kan leve længe i jeres slot. Vi er mange her, der er meget glade for det lille hotel i Voldgade. Vi har været der til så mange fester med mad og vin samt glade gæster. Derfor må vi alle nu uden tøven hele med at toilettet vores glas og udbringe et leve. Og hvad sagde jeg så at stå på maskinen hele dagen og havde det fortrinligt sammen med Olof Løgnand Vilhøjsen.